Okay, jeg vil bevise integralregningens hovedsætning del 1 og 2, hvor vi har f, som er en kontinuert og ikke negativ funktion i et interval fra A til B. Ja. Og ja, det er funktionen f. Ja. F's arealfunktion, den kalder man for ax. Bum. Og for at indsætte den her, så skal vi have ax 0. Så sætter vi et punkt her i midten, der hedder x0. Og så er det altså det her område, der er arealfunktionen. Derudover så er a mærke af x0 lig med f af x0. Og det vil sige, at differentialkvotienten for a er ax0 plus h minus a af x0 og h. Og den går, altså det vil sige, at det har differentialkvotienten går mod f af x, når h går mod 0. Og det kan man også skrive på en anden måde, som er delta a over h går mod f af x0 for h mod 0. Ja. Og det er jo så det her, vi skal bevise. Ja. Og så indsætter vi lige det her nummer 2 punkt. x0 plus h. Hvor at vi så finder delta a. Jepsen. Okay. Og egentlig så skal tretrinsreglen bruges her. Så jeps. Vi siger 1. Så funktionstilvæksten, den findes først. Og den hedder som bekendt a af x0 plus h minus a af x0. Ja. Og det her a af x0 plus h, det er arealet fra a til x0 plus h. Og så har vi a af x0, som er arealet fra a til x. Så det vil sige, at man tager det store areal og trækker det lille areal fra. Så har, eller når man tager det store areal, trækker det lille areal fra, så er vi efterladt tilbage med delta a. Og derfor, ja, så er det det her, der kommer frem. Lige nu, der kender vi ikke den her ax0, altså arealfunktionen. Så derfor så skal størrelsen af delta a vurderes i stedet for at vi kan bevise det her. Og hele det her interval for, det her interval for delta a, det er voksne, som vi kan se. Så derfor så zoomer vi lige ind på det. Bum. Ja. Og her der kan vi altså lave fra et minimumspunkt, der ligger her, der kan vi lave en lille rektangel. Og så kan vi lave sammen med her makspunktet en større rektangel. Jeps. Når det er, man så finder her, det her, det er jo så fra
x0, og det her det er jo x0 plus h. Det vil sige, at det her stykke, det er h. Nu gør jeg lige lidt med her. Det er h. Ja. Og h, den er større end 0. Det ændrer ikke noget for sætningen, men det gør det lettere at bevise. Så derfor så kan vi dividere. Nej, det er forkert. Jeg har lige hoppet et step over. Går lige tilbage. Vi har altså her f af x0 gange h for at finde arealet af det. Det er mindre end delta a, og delta a er mindre end f af x0 plus h gange h. Og nu kommer det så, at fordi h er større end 0, så kan vi dele her, det kan vi dele med h det hele. Så her, der går h'erne ud med hinanden, og det vi er efterladt med, det er f af x0 er mindre end eller lig med delta a over h, som er mindre end eller lig med f af x0 plus h. Jeps. Okay, så nu skal, altså det ses så, at for enhver værdi af delta a over h, så for enhver værdi af h, så ligger omvendt. Det for enhver værdi af delta a over h, delta a over h er ligger for enhver værdi af h imellem f af x og f af x0 plus h. Ja, tak. Og nu skal vi så finde ud af, hvad der sker, når grænseværdien undersøges for delta a over h. H 0. Ja. Så vi kigger på, hvad der sker først med f af x0, når h går mod 0. H indgår slet ikke i det her, så det vil sige, at f af x0 går mod f af x0 for h mod 0. Så kigger vi på den anden her, f af x0 plus h. Hvad sker der med den, når h går mod 0? Jamen så forsvinder h, og så går den også mod f af x0. Og fordi at vi kan se her, at delta a over h er klemt inden imellem de to værdier her, så må det betyde, at delta a over h også går mod f af x0 for h mod 0. Ja. Og hermed, der vender jeg lige siden her. Hermed så er det altså blevet vist, at delta a over h går mod f af x0, når h, eller for h mod 0, og dermed så er a-mærke af x0 lig med f af x0, som var det, der skulle bevises. Bum, bum, bum. Det er færdigt. Så går vi videre til anden hovedsætning del 2 der, hvor at vi lader f af x være en kontinueret og ikke negativ funktion igen i intervallet a til b. Og så lader vi f af x være en vilkårlig stamfunktion til, eller store f af x til, eller være en vilkårlig stamfunktion til lille f af x.
hvis vi lader det her være nogle vilkår, vi går efter, så kan vi, så ved vi, at arealet i intervallet A til B, at det er, eller at det kan bestemmes af f af B minus f af A. Og det er det, jeg gerne vil bevise. Ja. Okay, så arealfunktionen er lig med stamfunktionen eller at arealfunktionen er lig med at en stamfunktion. Og derfor så vides det, at stamfunktionen opfylder, at ax lige med fx plus k, ja, hvor k er en konstant. Og så er ax arealfunktionen, der giver arealet intervallet ax. Og så gælder det, at a er lig med 0, og at b er lig med arealet under f af x. Vi går lige sådan der, ja. I den her interval a til b. Og arealet i a til b, det er derfor altså givet ved a, b er lig med a, b minus a, som er lig med f af x, nej, f af a, nej, løgn, f af b plus k minus f af a plus k, hvilket så til sidst giver f af b minus f af a. Ja.